Forestil dem, at der kommer en flyver fra højre. Undskyld, lille soldat, men de kunne vel ikke sige mig, hvor soldaterne bor. Er det lejren, de mener? Ja, det er det, just nok, ja. Den ligger lige derovre. Tak skal de have, tak. Jeg skal sige dem til min søn. Han skal i trøjen. Du kan tro, han bliver en flot soldat. Han skal have den skønneste galauniform, man overhovedet kan købe for penge. Og så håber jeg altså, Rene, at sengene, de er ordentlige her. Tak skal du have, du kommer her og regne. Noget små effektive stålfjeder i, og så plejer han altså, han har en lækker edderdudstyne med kippet betræk over sig. Der er vel ikke en her, man kan henvende sig til for at være sikker på, at det bliver ordnet, ikke? Der må være sådan en slags oldfru, eller olde herre, hedder det måske sådan en for soldatervæsenet. Undskyld, jeg spørger om lille soldat, det er ikke fordi jeg tvivler. Nej, men maden, den er vel endelig god og rigelig, og ikke for fedre og vitaminrig. Undskyld, tror du ikke selv, det skulle spørge på ret sted, lille fru? Jo, tak, det vil jeg gøre. Tak skal de have for skværdighed, ja. Tak skal de have. Kør så, Olsen. Jeg skal sige mig ting, jeg vil så forfærdeligt gerne have, og han skal beholde den diæt, der forfærdes når ordentligere ham. Når jeg alverden bilder de mænd, unge mand, spærer mig den dumme bum, og jeg skal igennem. De ved ikke, hvem jeg er. Der er jeg, fru general, direktør Svanenkopf. Op med den bum! Ja, det er i orden, hvad, kommandør. Ja. Hun er her nu. Holger, jeg håber ikke, de har savnet ham. Det har de sikkert ikke. De har så mange soldater i forvejen, så en mere eller mindre kan vel ikke svække forsvaret. Jeg tror, de får glæde, Holger. Det tror jeg bestemt. Der er ikke det, han ikke kan. Han kan både spille fodbold og tennis. År 66, står de. Vi var på ferie på Mallorca. Men det kan jo kun være i herrens interesse at få en dejlig solbrændt vejrbit soldat hjem, som de kan vise frem på kasernen, når der kommer gæster. Ikke sandt, herr Obers? Det ville jo være åndssvagt, hvis man havde afbrudt ferien for sådan sølv to dages skyld. Ikke? Ja, jeg mener, herre Gud, han skal alligevel være her i 16 måneder, i to dage mere eller mindre. Ikke sandt, herr Obers? Jeg er ikke Obers. Hvad så? Hvad så er så spild tid med snak for? Må jeg tale med Obersten? Obersten er optaget. Jeg er fru generaldirektør Svanenkopf. Jeg forlanger at få Obersten tale med det samme. Så må de vente 10 minutter, fru. Så går jeg over i køkkenet. Vælling! Så vil Olga have sveden. Altså, det var de lover, det byder de ikke min Holger, vel? Altså, de må endelig huske. Han skal ikke have ét, men to blødkogte æg hver morgen. Og hvis de så vil have afbrød for ham, hele tiden skal de piske i den. Han bliver sindssygt, så får en klump i halsen. Det lover jeg mig. Fortsæt. Det må da være obersten i den nydelige uniform. Oberst Hjort, hvad kan jeg tjene dem med, fru? Det er min Holger. Han skal være soldat, det ved de da. Han er på dage forsinket, men jeg håber alligevel, de sørger for, at han får et eneværelse med sol. Ja, fru. Det skal jeg love dem. Vi har et eneværelse parat. Godt! Højt! Skal vi have ved? Hold! Efter mig!